Jeg skal lige lidt op på tredje sal og se en lejlighed. Hvordan er handlen gået med den? Den er gået fint. Den solgte på første fremvisning, og før den kom på nettet. Så 0 dages liggetid? Ja. Hold op. Hvad med afslag? 45.000. Til hvad? Lejligheden skulle lige løftes lidt. Der skulle males og høles gulvet, og nogle døre skulle males som småting. Og på beliggenhed skal jeg fra 1 til 5 med den her placering, der er ønsket i Aarhus? På en 4, vil jeg sige. Hvis vi skal højere op? Så skulle vi længere ind på Indre Frederiksbjerg med havudsigt. Men en 4 her? Ja. Ejendommen som lejlighed ligger i opført år 1929. Lejlighedens boligareal er på 65 kvadratmeter, og de årlige fællesudgifter beløber sig til 9.720 kroner. Velkommen her til Frederiksbjerg. Vi har Ingerslevs Boulevard her. Der er der marked, onsdag og lørdag. Men så ved jeg lige alle bedre måske. Lukaskirken derovre, og byen ligger i den retning indad. 5 minutter på en cykel, så det lige går lidt stærkt, så er du inde i centrum. Okay. Vi går ned af gaden her, Christian Bærums gade. Ja. Der er ikke så meget at sige om ham. Der er garanteret en hel masse at sige, men jeg ved, at han er byrådsmedlem okay. I Aarhus. Ja. Er det primært for åbenskiltet? Er det primært unge studenter? Der bor rigtig, rigtig mange unge her. Ja, det er sådan nogle... Altså, der er mange lejligheder, der er andelslejligheder, og der er ejerlejligheder. Okay, så det er en blanding. Og det er mindre lejligheder. Det vil sige, det er forældrekøbslejligheder, den første bolig for en lille familie og sådan noget, ikke? Ja. Vi har jo nogle meget nydelige ejendomme overalt her, egentlig. Men ejendomme, vi skal...